Låser du lige her? Ja. Hold da ferie. Ja. Er saksen faldet ned? Er saksen faldet ned? Har du set en udsigt, Johannes? Faktisk lige det, vi må. Irriterende. Man kan ikke motorbremse med den. Nej. Spejlet. Ja, der er nogen, der kører lidt ind i det.
Nej, den er først begyndt nu. Nå, den er okay. Thank you.